Som sagt har vi lavet en lille sang til vores træner Mikkel, og den vil vi gerne synge nu. 1, 2, 3, 4. Jeg er en glad svømmetræner, som hedder Kakinet. Jeg kom fra Vordingborg af med planer i min hat. Jubilæ, med planer i min hat. Jeg fik mig selv et behold med 13 svømmer i. Men nu er vi fordoblet, ja vi er mere end 10. Jubilæ, ja vi er mere end 10. Vi svømmer mange gange, ja serier dagen lang. Når benene bliver hårde, så synger vi en sang. Jubilæ, så synger vi en sang. Du drikker meget kaffe, du siger jeg smager godt. Det giver energi, men det er det også. Jubilæ, men godt det er det også. Vi var en uge i Tyrkiet på en dejlig træningslejr. Vi svømmede 60 gange 100, og det var en rigtig sejr. Jubilæ, og det var en rigtig sejr. Åh Mikkel, du er sej, du tager altid din tørn. Men vi vil gerne lege, for vi er stadig børn. Jubilæ, for vi er stadig børn. Og så har vi også lavet et lille PowerPoint. Nej. Vi skal også lige stå det, så I kan se. Det viser det uden. Det viser, hvor det der er uden. Okay. Du kan se, hvor meget vi kan forandre os på et år. Du kan se os som de konkurrencemennesker, vi er, og fra den sjove, hyggelige, barnlige, smukke og skønne side af os. Power Dragons. Hvad må det er, jeg kigger på? Klubmesterskaberne. Jeg kan, jeg skal, jeg vil. Putter leger lærer. Søde piger. Alarm, alarm. Helena er ved at blive sindssyg. Åh nej, paparazzi igen. For den her badedragt kommer til at se tyk ud. Jeg tror, jeg har spist for meget. Hvad så til så? Se mig, piger. For jeg kan danse. Diskutøsen. Jeg er pigernes bodyguard. Bare kald mig 009'er. Strøms legeteam. B-holdets Twilight-fan. Vi holder øje med jer. Er ikke bare for lækker? LOL. Pizza! Wow, Neumann er god til det her. Hun burde blive stylist. Wow, han er hot. Nu mangler jeg kun en krone. 2 meget smukke, næsten prinsesser. Vi er bare for cool. Mest mig. Jeg er så træt. Er vi da ikke snart? Viser det er bare for barnligt. Kim ligner en smiley. Der er kommet flere tilskuere. Alle vil bare se Dragons. Gummibamserne kan også lide at svømme. Pigerne har fået manikyre. Eva har fået et billedflip. Alle slapper af, undtagen Emil. Han er frisk. Hvad så, mand?
Vi er for cool. Jeg fryser. Vi er ikke kun fantastiske i vandet. Jo. Hvad har I nu lavet? Jeg er bare for hot. Jeg er hotter. Er vi der ikke snart? Nej, for 5. gang, Thor. La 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 la. Benserien er hård. Kaffe, kaffe, kaffe. Mikkel, mun han sover. Fra B-holdet 3-4 gået dragør. Det var ikke god.